Åh, vil jeg gerne på ferie. 24.000. Det har jeg da ikke råd til. Hvem er det? Hej. Hej. Jeg hørte, du var i penge nu. Ja. Ja, og du er gerne på ferie. Ja. Har du hørt om hjemmesiden Exchange to Home? Nej. Det skal ind og prøve den. Det er en sikker venner. Hej hej. Og vel. Ej, hvor er det bare mega billigt. Vil du på den ferie, så kan vi bytte den hus. Ja. Tak for den byt. Tak for byttet. Farvel. Farvel.